Vil du fratage en statsborgerskabet for at begå kriminalitet? Ja. Det vil du? Ja. Så hvis jeg mere eller mindre født og opvokset her i Danmark skulle stikke gå ud og stikke en ned, så skulle jeg sendes tilbage til, jeg er jo i princippet statsløs, fordi min far blev sendt til flygtning. Ja. Hvor skulle jeg sendes ud til? Jamen i virkeligheden skulle du bare udvise, så må til. Du selv vælge, hvor du vil. Så hvis jeg tog til Tyskland, så ville det være fint? Ja, ja. At man vil fratage folk statsborgerskabet, og at man vil lukke asyl, det synes jeg er dybt usolidarisk, at man vil tørre det af på nærområderne på den måde, fordi vi har et ansvar. Kan du være bange for, at Nye Borgerlige kan tiltrække højere ekstreme? Jeg er ikke bange for det, men jeg ved jo, at der er ekstreme mennesker iblandt os, og vi er rigtig opmærksomme på at luge ud. Fordi vores politik er jo ikke på nogen måde ekstrem. Den er, synes jeg selv, ganske fornuftig. Jeg synes jo, det er ærgerligt, at man ikke kan holde fast i, at for det første så hjælper vi flere og bedre ved kun at hjælpe i nærområderne. Og for det andet, så beskytter vi jo den danske befolkning, uanset hvad man tror på, hvis vi siger, at dem, der vil os det ondt, de må blive andre steder. De skal ikke være velkommen her. Lad os sige, at vi tager 1000 mennesker hertil, som vi skal hjælpe. Hvis du ved, at du kunne hjælpe 10.000 for de samme penge, har du ikke... For mig... Jeg får dårlig smag i munden ved tanken om de 9.000, som vi svigter med den politik, vi fører. Jamen, jo flere som muligt. Jamen, helt sikkert. Jeg tror bare ikke, at det er en god idé at sige, at det skal foregå dernede i nærområderne, fordi nærområderne er allerede proppet, og der er jo intet land, der kan tage så mange flygtninge, uden at det kommer over på et eller andet tidspunkt.